Ja, jeg havde forestillet mig, at vi kunne klare det her mand til mand. Men alright, så. Ja, jeg er sgu ikke bange for en retssag. Men det lille mand er der før vundet over systemet. Så. Ja, det er rigtigt. Arne Nielsen ved Momskontoret 1921. Ja. Men du må ikke glemme, Kasper, at jeg kan hive dig herind, når jeg vil. Og vi er vel stort set lige gamle, vi to. Vi kan føles ad en 30-40 år endnu. Og i alle de år, der vil jeg kunne gå hjem hver dag og slappe af og holde fri. Kl. 12:30, når kontoret lukker. Mens du, Kasper, skal se dig over skulderen, hver gang du posterer en taxabon forkert. Eller rigtig for den sags skyld. Man skal stå meget tidligere op for at snyde Ivan Lorentzen, Kasper. Hvem? Ivan Lorentzen, mig! Husk det navn! Hvad er det, du står og laver? Vi står lige og ridser en bil. Er det din bil? Ja. Ja, eller nej. Det ene hedder Ivan. Ivan Lorentzen. Hvem? Ja, Ivan Lorentzen. Op fra skattekontoret. Skattefuldmægtig Ivan Lorentzen? Ja. Okay. Ja, det er også ham, der tjekker min selvangivelse. 15 år på gaden. Nej, så kan man ikke engang trække sit eget fodsalg fra. Jeg kan ikke engang gå ind og stoppe et diskotekslagsmål, uden at blive beskattet af entréen. Ja. Så er der smadret den her bil fuldstændig. Hov. Man skal jo også kunne køre hjem, ikke? Jo. Ja, så vi kan snuppe ham for besiddelse af coke. Jamen, fortsat god dag.